Gang out in. Går du ind i scoreboarden? Og så giver de to point for et body. Det var blå, ikke? Var det blå? Ja. Ja, body, ja. Jeg håber, det er blå. Nej, kun en enkelt gang. Og så er parren i. Ja. Ja. Det er en kort kamp, det her. Hvad? Det er en kort kamp. Det var helt sindssygt. Rumænien, der var det en, der vandt 50 et eller andet. Og så har der også sådan, ej, skal vi snart stoppe den her kamp? Ja, lidt. Ja. Man kunne godt have beholdt det der et eller andet med, når man nu er vist, så bare stoppet. Altså, det er lidt. Det er også været her, når jeg skal stoppe optagelsen, synes jeg. Ja, ikke? I skal ikke have papir på at lave det der video-review. Åbenbart, ikke? Vi spørger heller ikke David om. Barron, som var vores teamleder over i Louis National her. Han ignorerede bare, at han sagde, at han ikke fik det.